på. I denne video vil jeg tage fat på kapitel 7 i Troikas-bogen omkring strategisk planlægning og strategisk tænkning for en virksomhed. Og når vi taler om strategi, så taler vi om en central del af virksomhedens væsen. Fordi virksomhedens strategi bestemmer faktisk, om virksomheden er i stand til i længden at overleve. Bogen taler om, at en virksomhed for at overleve på lang sigt, er det som i Ecos eksempel, som bogen tager fat på, nødvendigt at analysere kundernes behov og vurdere de ændringer, der sker i fremtiden. Udover at følge kundernes skiftende ønsker og behov, er det også nødvendigt at vurdere de nye tiltag, der sker i omverdenen. Det kan fx være nye teknologiske muligheder, ændringer i demografien og ændringer i konkurrencesituationen. Virksomheden er altså nødt til at foretage strategisk planlægning. Det vil sige, at hvis man tager fat på de her forskellige aspekter, som virksomheden bør forholde sig til, så for eksempel teknologiske muligheder. Det er jo klart, at en virksomhed i dag skal have meget øje for, hvad er der af teknologiske muligheder, om man er en produktionsvirksomhed, en handelsvirksomhed, en servicevirksomhed, hvad der er af teknologiske muligheder for at gøre vores arbejde lettere og gøre det mere attraktivt og gøre det så lidt omkostningsfuldt som muligt. Ændringen af demografien, det er jo klart, at virksomheden bør også overveje, hvad er det for et marked, vi kommer ud på? Hvad er det for en demografi? Altså, er der mange ældre? Er der mange børn? Er der mange unge? Hvordan er situationen? Hvordan vil det her være? Konkurrencesituationen, det er et andet aspekt, de bør have overvejet. Hvem er det, de er i konkurrence med? Er de i konkurrence bare med sig selv, eller er de i konkurrence med med andre? Hvis de bare er sig selv, så er det jo nærmest det, vi kalder blue ocean. Men hvis det er andre, så taler vi altså om en situation, hvor virksomheden bør overveje, hvem er de i konkurrence med, og hvordan de klarer sig bedst muligt. Strategisk planlægning, det fokuserer på virksomhedens aktiviteter på en at det bliver rettet på en måde, så virksomheden opnår varige konkurrencefordele, som sikrer realiseringen af opstillede mål for overskud og vækst. Det vil sige, at her skal vi også være inde på, hvad er det for nogle strategiske mål, vi har, og hvad er det for nogle aktiviteter, vi har. Fordi det duer ikke, at vi opbygger en masse ting, som ikke vil være varige konkurrencefordele. Her i denne proces skal man spørge, hvor er virksomheden på nuværende tidspunkt? Det er jo også naturligt, at man skal være realistisk. Er man en lille håndværksbutik, så er det jo svært at konkurrere med de store Bauhaus, Silvan og andre. Er man en lille producent af et software, hvor man kan skrive på internettet, så er det også svært at konkurrere mod Microsoft Office. Hvem er man, og hvor er man fra hen? Hvor ønsker ledelsen af virksomheden skal være i fremtiden? Her skal vi jo selvfølgelig tænke på, hvor ønsker vi det her, det skal, hvad hedder nu, den her virksomhed skal tages hen. Hvor ønsker vi, at virksomheden kan komme hen på sigt? Hvordan kan virksomheden nå derhen? Her skal vi gå ind på realistisk. Hvad kan lade sig gøre, og hvad kan ikke lade sig gøre? Der er alt for mange virksomheder, som opstiller mål, som ikke er realistiske. Her skal virksomheden være realistisk og spørge sig selv, hvordan kan vi komme derhen? Altså, det er HB-spørgsmålet, hvor og hvordan. Den her slide hopper lige over. Styringsniveauer. For en virksomhed kan opnå sin mål, er det nødvendigt, at virksomheden træffer en række beslutninger. Her kommer vi ind på forskellige niveauer, der er vigtige. Virksomheden arbejder med det strategiske niveau, det taktiske niveau og det operative niveau. Det strategiske, det er topledelsen. Det taktiske, det er mellemledelsen. Det operative, det er dag-til-dag ledelse. Strategisk niveau foregår overordnet styring af virksomheden. Styringen fokuserer på at realisere langsigtede mål. Planlægningen af horisonten er ofte over 2 år. Det vil altså sige, at de ting, de sidder og arbejder med ved topledelsen hos Apple, hos den supermarked, hos andre store virksomheder, her er der tale om beslutninger, som ikke nødvendigvis bliver eksekveret i år, men som måske rækker 4, 5, 6 år frem i tiden i forhold til, hvor virksomheden bør bevæge sig hen. Taktisk niveau arbejdes med at udarbejde konkrete planer for, hvordan virksomheden på
kortsigt kan sikre, at de opstillede mål bliver realiseret. Her er planlægningshorisonten ofte 1-2 år. Det vil sige, altså det er topledelsen, der hyrer den taktiske ledelse på det taktiske niveau til at eksekvere de her planer, der hvad hedder det nu, er realiserbare inden for 1-2 år. På det operative niveau arbejdes med en planlægning, der fokuserer på det daglige arbejde. Planlægningshorisonten er kort og strækker sig fra få dage til et år. Her taler man typisk om ting, dag-til-dag opgaver, som skal løses. Vi kan sige, at det strategiske niveau det ejer bestyrelse og direktion, taktisk niveau, marketingchef, salgschef, produktchef og lagerchef, operativ niveau, personale på salgskontor, kundeservice, indkøbschef og lager. Virksomhedens idé og vision. Hvad er forretningen? Hvem er vores kunder? Hvad er vigtigt for vores kunder? Og hvordan ønsker vi at vores virksomheds udviklelse? Virksomheden skal her udarbejdelsen af en visionsidé og vision foregår på strategisk niveau. Når virksomheden skal udarbejde en idé og vision, kan den med fordel besvare følgende spørgsmål, som vi kommer ind på her. Det er ligesom sådan lidt en checkliste for, hvad er rigtigt. Virksomhedens idé kan også kaldes for virksomhedens mission. Her i det her kapitel taler vi om vision, idé og mission. Og idéen fortæller på en kortfattet måde, hvilke behov og ønsker hos kunden virksomheden vil dække, og hvordan den vil gøre det. Idéformuleringen skal gerne være kortfattet, fortæller hvilke behov de ønsker, der skal tilgodeses, rummer et særpræg og er holdbar i en længere periode. Kims er et godt eksempel på det. Kims mål det er ikke at lave mad til folk og tilfredsstille folk ved frokost, ved morgenmad og aftensmad. Kims idé er det der, når du er sulten for sjov. Det er at sige, at du tager dig af Kims, og du køber Kims, når du skal spise mad for sjov. På andre tidspunkter, så køber du andre varer hos andre, hos andre producenter. Men Kims ønsker ikke det her, at dække et hvert spisebehov, men i stedet ønsker at fokusere på at dække det spisebehov, der opstår, når du har lyst til noget lækkert imellem måltiderne. Altså den lille synd, som vi alle sammen har lyst til, når vi lige tager nogle chips kl. 4 om eftermiddagen, eller kl. 9 om aftenen, når vi har gæster. Det ønsker Kims at dække. Yes.